Kære Bente, gamle amigo, var du ikke engang sådan lidt lun på April O'Neil? April? Jo, en udviklet ung kvinde. Jeg troede, hun og jeg måske blev sjælefrænder. Nu skal du høre her, Marker. Det er der, hun arbejder, og hvis de små motormund tykker den bygning ned, så kan du kysse hende farvel. Hvad? De stykke insekter truer min savnede kære sjæleven. Alright, han bliver møgtosset. Jeg bliver så sur af at tænke på det. En stakkels, sød, uskyldig blomst som April generes af en sværm beskidte dyr. Bent, er det dig? Åh, hey April, de beskidte skrækkelige dyr. Stakkels April. April? Åh, man, det kalder jeg dårlig timing. Puh, sig en lettelse. Jeg troede, du var i fare. Hele byen er i fare, Bent. Hvad laver du dog i det dumme kostyme? Hvad mener du med dumme? Tja, faktisk så ligner du en bunke med uvaskede laner. Dette tøj tilhører altså en, der har fået ro i sjælen. Du lyder altså ikke særlig rolig lige nu. Nå, ikke? Det er sådan, at jeg har brugt måneder på at finde min indre fred. Er derfor, du bliver rød i hovedet? Du skal bare vide, at jeg er en meget fredelig person! Alright, April. Du gjorde det. Du gjorde mig sur. Insektmanden lever igen! Alright, Marker. Nå, klarer du lige de der termitter, eller hvad? Hør mig, insektvinder. Forlad byen. Flyv tilbage, hvor I kom fra, og skal aldrig nogen igen. Kanon godt. Nå, lad os så smække smækkeren. Hvad er jeres yndlingsfjæl, Gemsted? Hvis I kunne være et træ, ville vi slet ikke være. Hvem er farligste superskurken af mødt? Aner det ikke, men du er sikkert det mest irriterende. Du skal ikke være fræk over mig, Pæl. Jeg vil vide alt om jer. Hør I alt muligt. Alright, smækker. Gør klar til at blive banket. Insektmanden! Jeg venter på dig i lang tid. Hold ud, venner. Jeg skal nok skære løs. Forbandet insekt! Min insekt stråler og flår vingerne af dig! Kom nu! Få mig ned, inden jeg bliver skør! De stråler stikker ikke så meget, som jeg gør! Dette vil udrydde dig, creep! Insekt, creep! Tak, Donatello. Turtle power! Alright, myrehjerne. Hvad er du i det hele taget ude efter? Og hvorfor er du klædt ud som en billig udgave af Shredder? Borglammen, vil du have lov? Jerry Jordnød! Okay, fisterløjsår. Spøg så ud! Jeg måtte jo vide alt om jeg fyrer for at kunne skrive min egen nye Teenage Mutant Ninja Turtle-tegneserie. Jerry, havde det ikke været lettere at selv finde på en idé? Min egen idé? Hvad er det? Jeg har aldrig fundet på noget i hele mit liv. Men du får masser af tid til at øve dig på det. I spjældet. Takket være jer, Peder, kan jeg finde en ny hemmelig identitet og leve et normalt liv igen. Og vi skal ikke være bange for, at hele byen ved, hvor vi bor henad. Farvel, grønne venner. Får I brug for hjælp med forbrydere, kan I regne med insektmanden. Tænk en gang, at nogen ville udgive en tegneserie om os. Åh, mand. Det er da den dummeste idé, jeg nogensinde har hørt. Du har ret, Marker. Hele konceptet er multo bizarre. Kom nu, indrøm det, børn. I læser det da også.